Hvad er navnet på den firkant, som har lige lange sider? Siderne er lige store, og hjørnerne er retvinklede. Kan I huske det? Lille, kan du huske det? Det var et kvadrat! Så her har vi altså et kvadrat. Nu har vi i hvert fald... Mega god tid! Har vi... Prøv lige at kigge herop. Trudy! Undskyld, hvad er det for noget, du husker? Det er min elastikbog. Er det ikke det samme? Det er fordi, at vi har taget hul på gange, og det er vi ikke sådan... Camille, du... Ja. Jeg bliver nødt til at lige følge med her, fordi nu bliver det lidt svært. Det her med gange. Så 2 gange 3, eller 3 gange 2, det er jo ligegyldigt. Det giver 6. Ej, det er ikke lige... Trudy! Trudy! Jamen, det duer bare ikke, det der. Ikke nok med, at du kommer for sent, så sidder du også og sover. Men ved du hvad? Det spørgsmål er, om I ikke... altså, så må du altså prøve at kigge i det her, fordi de okay. Det der, det duer bare ikke. Nå, nej, okay. Det er fint nok, og den kan du tegne i, når du får fri. Ja. Ikke også? Det undrer mig, at den ikke er fyldt ud, fordi du har da godt nok haft meget fri. Ja. Men nu prøver du lige at gå videre med det her. Det har vi jo nu har ja, nu. Det kan jeg godt finde ud af. Ja. Det er godt. Godt nok også en stor blyant, du har med. Ja. Nå. Og så må du spørge. Så spørger du. Ja, så spørger jeg bare nogen.